Hej, her er en lille guide til at få tilføjet problemløsere til Excel. Problemløser er en lille tilføjelse, som vi skal bruge i forbindelse med lineær programmering, når vi skal analysere knappe kapacitetsfaktorer, altså ved hjælp af lineær programmering. Det første, man skal gøre for at få installeret det her lille tilføjelsesprogram, det er, at man skal gå ind man skal åbne Excel, og så skal man klikke på filer, og så skal man gå ned og klikke på indstillinger. Når man så har klikket på indstillinger, skal man i det næste vindue, der dukker op, klikke på tilføjelsesprogrammet. Og nederst der i vinduet, der er der en knap, der hedder udfør. Og når man klikker på den, så dukker der et nyt vindue op, hvor man skal vinge tilføjelsesprogrammet problemløser af og trykke OK. Og programmet bliver installeret. Og når man så går op under fanebladet data i Excel, jamen så vil man nu kunne se, at der kommer en knap, der hedder problemløser. Og det er den, I skal anvende senere, når I skal til at arbejde med den her lineære programmering i Excel. Det var alt for nu. Hej.